Hej 8. A. I dag er det onsdag den 4. i 2. Og I har matematik. Jeg har ikke i dag, men det er Shine. De af jer, der ikke er blevet færdige med jeres konstruktionsvideoer, skal til at få det gjort og uploade dem i Dropbox. I har en aflevering til på fredag, hvor jeg er der, så I kan aflevere til mig. De af jer, der har lavet jeres lektier, ved, at I skal bruge computer i dag, fordi I arbejder i Excel. Så jeg har booket computerne både i gul og i rød. I skal arbejde med statistiske værdier. I skal arbejde stille og koncentreret, og I skal arbejde i Excel. Dagens opgave tager udgangspunkt i tabellen på side 122 i grundbogen, hvor der er flere instrukser i MiBook, vi kigger på lige om lidt. Jeres lektier er, at I har en markopgave og den plakat om kønssygdom, der skal være færdig til tirsdag efter vinterferien. Og derudover har I jeres store aflevering til på fredag. Når vi kigger inde under jeres forløb, der hedder statistik 2, kan I se, at I skal tage et billede af jeres plakat og aflevere den her. Husk at trykke kapitel færdig. Og her onsdag, der har I så en opgave, der går ud på, at man skal ordne rækkefølgen på tabellen ud fra 4 forskellige kriterier, som der er højde, vægt, antal hjemmeboende søskende og skolesyn. Derefter skal I udregne observationsstørrelse, middeltal, median, typetal, mindste værdi, største værdi og variationsbredde. Derudover skal I for hvert af de her datasæt, altså der skal være 4 af dem, lave en hyppighed og en frekvenstabel. Og afslutningsvis skal hvert sæt illustreres på 2 måder, det vil sige 2 forskellige diagrammer. Dette skal laves i Excel. Med mindre at man stadigvæk ikke føler sig tryg i Excel, jeg synes man skal se videoerne igen, men jeg er der ikke til at hjælpe jer, så må I gøre det på papir. Husk nu at gemme, og I skal aflevere dem til mig på Intra. Så det vil sige, at for både højde, vægt og antal hjemmeboende søskende og skolesyn, skal der være de her forskellige tal og en tabel og 2 diagrammer. Husk at trykke kapitel færdig, når I er færdige.